Hej alle sammen, rigtig mange gange velkommen til den her video og til den her vlog. Lige nu sidder jeg i min seng og har lige gjort mig klar, fordi jeg tager til København i dag. Jeg skal afsted om en halv time, så skal jeg ned til bussen, som kører på færgen, som sejler til Sjælland, som kører til... Ja, I ved hvad jeg mener. Ja, jeg skal over til Astrid, vi skal arbejde, og så skal vi til noget jazz et eller andet i aften, hvis jeg husker rigtigt. Jeg har lige ruttet en lille smule op på mit værelse. Hvis I så med i vloggen i går, så ved I, at... Det var noget, jeg skulle gøre i dag, fordi det fik jeg ikke gjort i går. Det har jeg gjort lidt nu. Jeg efterlader stadig lidt rod, men sådan må det altså lige være. Så jeg tænker bare opdatere, når jeg enten er på vej, eller faktisk når jeg er derovre måske. Fordi jeg synes, det er monster, jeg havde at sidde på en færge med et kamera og snakke. Ja. Jeg har i hvert fald tænkt mig at vlogge nogle dage, når jeg er derovre. Og prøve at vlogge så meget som muligt lige nu, fordi at det er hyggeligt. Og det er også hyggeligt at have mine. Og så ses vi. Godmorgen, numsen! Ej, ja, jeg føler, at jeg er et nyt menneske med makeup på. Det er du da. Nej, det er jeg nemlig ikke. Er du faktisk det samme? Ej, for helvede. Hvad laver hun? Det kommer ud over det hele. Ja, det er klart, når du skal have det ned i sådan en lille hul, når det er alt for stort til det lille hul. Nå, jeg skal tage afsted. Ej, skal du nu? Ja, lige om lidt. Jamen dog. Jeg er ved at skide i mine bukser lige nu, fordi min bus er ikke kommet, og den skal altså køre om 7 minutter. Og jeg føler, at jeg er den eneste, der står og leder efter den. Så det er super. What to do, what to do. Jeg er pisse sur. Jo, selvfølgelig. Altså det, der sker lige nu, er, at klokken den er 12:15. Og jeg har ventet her en time nu. Bussen er aldrig kommet, så jeg ved ikke lige, hvad jeg gør. Jeg er i hvert fald ret træt af det her liv lige nu. Jeg tror måske bare, jeg bliver nødt til at booke den næste. Og så var det pinget af vinduet. Altså jeg har ikke... Den er aldrig dukket op. I bliver simpelthen nødt til at høre den værste dag, eller den længste dag, jeg nogensinde har haft, tror jeg. Og nu er klokken 17:30, og jeg er lige kommet frem til Astrids lejlighed. Føj, en lang dag, altså jeg gik hjemmefra 10:30. Men det, der ligesom skete, var, bussen skulle gå klokken 12, og jeg var der noget tid før, som man jo ligesom er, og den kom ikke. Og jeg var sådan, hvor den henne? Og jeg følte, jeg var den eneste, der var sådan, hvor er den bus? Og det er altså Combardo Expressen, jeg var med. Det var den, hvor der står sådan med store fede bogstaver på bussen, Combardo Expressen. Det, der så sker, det er, at den ikke kommer, og så tænker jeg sådan, hvem fuck skal jeg klage til? Hvad skal jeg gøre? Jeg kunne ikke gøre noget. Jeg tænkte bare, okay, nu booker jeg den næste. Det vil altså sige, at jeg ventede yderligere 1½ time på rutebilstationen i Aarhus. Nej, tak. Så jeg tog den, der gik 13:30. Og så finder jeg så ud af efterfølgende, at grunden til, at jeg ikke var med den, jeg skulle have været med, var fordi, at der i stedet for at stå Combardo Expressen på bussen, så står der Herning turistbusser med mini. Ja, jeg er sikkert også, det er mig, der er dum. Men det var en meget tragisk start på dagen, og det har taget mig en hel dag faktisk at komme til København, og det var slet ikke meningen. Så vi har hverken noget arbejde i dag, vi har ikke noget, fordi jeg er en klaphat. Men nu er jeg her, og nu er det hele godt. Noget helt andet er, at der var koldt i Aarhus, det regnede. Så det her tøj, det er alt for varmt herovre. Min ryg er faktisk våd. Hvad er det for en svedetot? Folk går forbi, og jeg sidder bare her og mumler med mig selv, altså. Elevator show. Ej, der dufter af mussemad her. Det vil jeg have i min mund. Ragate, hello. Hej, Rina. Hej, Karne. Jeg har haft den længste tur i mit liv. Har du? Det dufter af nat. Ej, jeg stinker af sved. Hej, Henny. Hello. Hello. Godt, jeg er fremme nu ved min mor. Hej. Hva? Ej, sejheden på Leggy. Hvad tror du, der står i min bio, Henny? Eller min slørsejs. Det er min Tinder-bio, vi snakker om. Der står, jeg er afhængig af slørsejs. Det er også dejligt. Vi skal have pastasalat i dag. Med i hvert fald meget krydderi på kyllingen. Jamen, det skal der sgu da være. Og så skal der ærter i og majs, og så kan man lave hjemmelavet brødkartoner. Musse-prikken. Nej, Rana. Jo, ragadømme. Nu skal jeg lave brød på tøjen. Ja, det skal hun. Ja, hvorfor vokser hende min fod? Det gør fucking ondt. Du vil blive højere end mig, nu kan jeg se. Jeg vil have det i min mund. Det er fandme ældre, du får det i min mund, så. Det er sgu da lækkert, sgu da jo. Jo, jeg kan i. Ja, det er skide godt. Sagen er den, at vi lige har spist nu. De står derinde. Kan man overhovedet se jer? Jeg har lånt Dottes solbriller, fordi jeg har ikke selv nogen med. Og så spiser jeg lige en lakrids.
Og det vi skal i dag er, at vi skal ned og høre jazz. Og det er i hvert fald nogen, der gerne vil. Og så skal vi drikke en lille øl. Det er pænt meget det, jeg ved faktisk. Jeg ved ikke lige nu, om jeg tager jer med derned. Puh, de gør nok små til mig, de her. Jeg har lakrids i alle, og der er alle mine tænder. Hallo, teddies. Nå, folkens, nu er jeg... Hvad er jeg trådt i? Hvad er det? Det ved ikke, det ser bare ulækkert ud. Nå, det er aske. Hvad er det, der er noget i? Ja, den her, men den er lidt lumpen. Klokken er 8:30. Nej, hairs under my arms. Vi har lige snakket om, man godt kan ordne her med de her negle. Det skulle I bare lige vide, at det kan man godt. Vi testede her foran Natalie. Vi leger en leg, fordi jeg godt lide at lege i min vlogs. Ja, det kan du. Jeg kan ikke se noget. Jeg giver dig en ting, du skal sælge. Er du klar? Okay, ja. Du skal være sygt klar. Ja, fucking klar. Sælg den. Det nyeste, som lige er udkommet på naked.com, er den her trus. Der er sådan et indlæg, hvor at sådan, prutterne bare dufter fucking godt, når de kommer ud. Og sådan, I ved, jeg går bare fucking meget på dates, når der ikke mere. Men jeg har virkelig et problem med maven. Jeg prutter bare fucking meget. Og det kan jeg ikke gøre for. Men jeg har ikke lyst til at skubbe folk væk. Det har man jo ikke helt. Så derfor har jeg købt de her nye trusser fra Naked. Altså, vi kan ikke vise dem lige nu, fordi at hun sådan har på og sådan noget. Men det kan bare, at det dufter af sådan der lavendel. 175 kroner og 75 øre, det er sådan, man siger det godt. Hallo, ingen uddannelse. Skal vi høre jazz? Ja. Det er fandme ulækkert at være ryger der. Jeg spread the legs. Jeg har lyst til øl. Jeg hælder. Wow. Skal jeg? Mm. Ej, det er kun os, der er så klamme. Jeg skal ikke lige ulykke, det er ikke sjovt at være så klam. Hvorfor gjorde vi det? Det ved jeg ikke. Tak for i dag. Mus! Hej! Hej, hvad skal vi? Vi skal ned og høre noget lækker jazz. Og oh. Brookings. Og hvad? Hvad skal vi bajs for fanden? Ja, det er dig, der ved det. Det skal du have. Ja, nå. Jeg har fået de mørke brun på. Brun. De mørke brun på i dagens anden. Jeg tror lige, at tage min sweater på i sådan før. Ej, vi dog stop. Ja, det var vildt næse. Mm. Vi gør det igen. Nej. Ej. Ja. Sikke. Ja, det smagte så. Jeg er ikke ved det sikke ved min næse. Nej, det er jeg ikke. Vi har været til jazz concert. Var det fedt, det I lige nåede at opleve? Ja, er det okay, du er med? Ja, det er okay. Okay, det er Camilla. Camilla. Ja. Camilla. Ja. Ej, undskyld. Man skal lige lære det. Det var meget den. Fedt. Kan du se, min øjenbryn er mega mørke? Ja, det er faktisk godt mærke til det. Synes du, det er lort eller fint nok? Thank you, man til tiden. Okay, det der sker i vores liv er, at vi sidder på en trappesten og venter på, at folk ender købe mad i 7. Ja, det skal lidt nye vlog i Camilla. Ja, det er så mus. Det er bedst. Det er ja, det gjorde vi sgu. Ej, hej, vlog, Shem. Mus! Mus! Heja! Heja! Jeg brugte 2 timer på bare at sidde foran Astrid, spille ravne øjne og være sådan der. Jeg mener det, du skræs. Ja, det var ravne. Hun var nøgen. Så siger vi godnat, ikke? Godnat, du. Godnat, du. Det var hyggeligt. Hvad er klokken? 10 pølser i potten. Der er trusser i håndvasken, fordi jeg skulle da blødt igennem, og skal jeg lægge dem i koldt vand. Godt tip herfra. Godnat, godnat. Hvad er klokken? Har du nogen idé? Den er 2, tror jeg. Nej, mere. Hold da. Det er mig, der mener min ass. Oh, skat, kom og bare skisse. Skat, kom. Okay, du starter så. Ja. Okay, kom så hen i. Ja. Godnat. Nej, er det mig? Du skal holde den her. Ja. Okay, hele tiden. Ja. Godnat. Godnat. Godnat.
Ej, føj. Ej, den var da god. Tak fordi I så med, og jeg vil se, at vi bare igen meget, meget snart. Husk at smide like, husk at subscribe, husk at hygge. Hej hej.